Jeg vil vise dig her, hvor nemt du faktisk kan bygge dit eget bordbænkesæt. Og det eneste du faktisk skal bruge, det er sådan 9 stykker her, af det jeg vil betegne som en helt almindelig regel. Den er 95 mm høj og 45 mm bred. Og den her, den er 3 meter og 60 cm lang. Og sådan 9 stykker her skal du bruge, så kan du bygge dit helt eget bordbænkesæt. Og alle målene til hvordan jeg skærer de forskellige pinde. Du skal bruge 4 forskellige slags pinde i 4 forskellige slags længder. Og det skriver jeg selvfølgelig nede i beskrivelsen her, hvor lange de skal være de forskellige. Så det eneste du skal bruge er værktøj, kapgæringssav til at lige at kunne skære den i 90 grader og i 30 grader. Og så dertil, så bruger jeg en skruemaskine til at skrue det hele sammen. Og en gang skruer, og så har jeg lige en vinkel for lige at tjekke til allersidst, når vi skal skrue toppen på, brænderne på, at bordet også står helt i vinkel. Så det er simpelthen det eneste. 3 stykker værktøj og en kasse skruer og 9 pinde. Så kan du bygge dit eget bordbænkesæt. Jeg har fået skåret alt træet op her. Vi har lavet 12 stykker af dem her på 1,80 meter. Og det er det, der bliver til bordplade og bænke. Så har jeg lavet 2 stykker, og I kan se, at den er skåret i 30 grader herude i begge ender. Og den er lavet på 1,40 meter fra længste spids til længste spids. Så har vi lavet 2 andre også med 30 graders hældning her. Og den er fra spids til spids 83 cm. Og det er den her, hvor bordpladen den skal ligge ovenpå. Så det vil sige, at bordets bredde den bliver 83 cm. Så har vi dem her, der er 30 grader samme vej i begge ender, modsat af de andre pinde. Og den er simpelthen 81 cm fra den længste spids til den korteste spids. Og det bliver til bordbenene. Så der er 4 stykker af. Så nu skal vi bare det hele samlet. Så der skal vi bruge en af hver af dem her, hvor den er skrå i den samme hældning. Så det vil sige en lang, som skal være for neden, og en kort for oven, og så skal der 2 ben på. Så hvis vi starter her, vi har den korte her, starter vi lige med at måle ind. Hver side, 20 cm ind her, sætter et lille mærke, og det samme gør vi over den anden side, fordi så har vi vores ben her. Så ved vi nemlig, at den skal skrues på. Så ydersiden af benet, det ligger til mærket på de 20 cm. Og så den hældning, vi har her, den skal bare gå glat med toppen her. Så derfor har jeg gemt mig en lille klods, sådan en afsavningsstump her. Så kan jeg lige holde den på, og så kan jeg bare køre benet op mod den nemlig. Så er jeg sikker på, at det kommer til at blive helt glat heroppe i toppen. Når den er der, så er det bare at få givet den 4 skruer heroppe i toppen. Sådan, kan I se her. Nu er den simpelthen helt glat heroppe med toppen, fordi vi lige holdt klodsen på og fik den fastnet. Og så er de 4 skruer i. Så er det simpelthen bare at sætte ben mere på, og så skal vi have sat den lange på hernede, som kommer til at sidde herude i siden. Og det bliver simpelthen der, hvor bænken skal sidde på. Så det er herude, hvor vi sidder, hvor det meste af vægten er på. Men vi sætter lige det andet ben på først. Nu kan man faktisk godt se, at det ligner lidt en bordbænk. Og så er det den her, vi skal have. Og der er det jo rimelig vigtigt, at højden og sidevejs bliver det samme. For ellers får vi ikke det til at stikke ud, og så passer bænken ikke. Og så plus, det er det her nede i bunden her, der står på jorden. Så det er simpelthen for at bestemme højden på ens sædeflade også. Men på den her model, jeg har lavet her, der passer det med, at jeg skal måle fra overkant til overkant regel her. Der skal være 30 cm her. Så før at gøre det nemt for en selv, så kan man lige måle 30 ud, og så sætte et lille mærke herude på den her. Der. Så ved jeg nemlig, det passer. Og så er det simpelthen bare kontrolmål. Du har det samme mål. Den her side og den her side, det går ud over. Og det har jeg der. Sådan. 31,5
cm, og den passer til mærket. Tjekker vi lige en gang ekstra. Yes, det gør den. Så er det simpelthen bare at køre 4 skruer i igen. Nu kan man næsten se det for sig. Det er simpelthen det første ben til et bord-bænkesæt, det her. Så klar til bordpladen oppe i toppen og til sædefladen herude i begge sider. Så nu er det bare lige at skrue benene mere sammen. Nu har vi de 2 ben her, og så er det simpelthen bare at få startet op. Og jeg starter med at lægge en ud for uden herude, og så en over i den anden side, fordi så er der simpelthen styr på stellet. Så den første er en lille smule bøvlet, fordi man skal holde det hele selv. Men gør sådan her. Læg en op først, fordi så kan du godt få det til at lige at balancere lidt. Og så tager vi den anden, som vi så skal skrue på. Og den lægger vi herude, så den passer med spidsen herover. Og så ønsker jeg, at på den her bænk skal der være 20 cm udlæg her. Så der er 20 der. Så giver vi det bare lige en enkelt skrue herover. Sådan der. Så kan man nemlig lige løfte anden ben her. Vi får det hen og passer her. Og så skal vi jo bare have 20 cm her. Eller der. Så er det nemlig styr på det. Og så kan vi tage den anden side herover. Og så for at benene de ikke skal stå sådan skrå indad eller skrå udad, så tager vi lige og sætter en bænk på hver side, fordi så er vi kommet lidt længere ned mod det nederste punkt, og så er vi sikre på, at vi holder de 20 cm her og herover også. Nu kan man se, der er stadigvæk lige lidt, men det er simpelthen fordi, det ikke er skruet færdigt. Lige snart bordet kommer på, og det hele bliver skruet ordentligt op og sådan noget, så står det fuldstændig stabilt. Nu er der styr på målene her. Nu ved jeg, at de alle 4 her, de har 20 cm udhæng. Så er det simpelthen bare at få fyldt bordpladen op og få en pind mere på i hver side. Så lige til at få dem til at passe heroppe endevejs, så tager jeg lige en af dem, jeg har til overs ned fra bænken af, og bruger heroppe i enden. Og så er det simpelthen bare lige at skubbe den ind og hive dem ned til, hvis det ikke passer helt. Hvis jeg ved, at de ligger fuldstændig snorlige hernede i begge ender så. Og så er det hele lavet mål her til, at det passer, at der skal være 1 cm luft mellem dem alle sammen. Så det måler jeg ind og lægger dem der, og så er de klar til at blive skruet. Nu passer de alle sammen med 1 cm luft her. Så vælger jeg at give dem en skrue herop, og så går vi ned i den anden ende og justerer det bagefter. Og så skruer vi det færdigt dernede, og så til sidst går vi herop og skruer den sidste skrue i alle pindene her. Det var bordpladen, der blev skruet på her. Nu mangler vi bare lige bænken herude, og der tager vi jo selvfølgelig bare lige en i hver side og får skruet det på. Nu fik vi jo sat alle reglerne på her, og ligesom afslutning, så vælger vi lige at runde alle hjørner herude, og det gør jeg simpelthen bare med sådan en lille centersliber. Det er bare lige at køre sådan lynhurtigt henover, som jeg lige gjorde der, og det er jo simpelthen bare for, at der ikke lige sidder nogle splinter fra den gang, hvor vi skar pindene op. Det her, det var mit bud på, hvordan et bord-bænkesæt kan se ud. Det er 180 cm lang, 83 cm bred, så det er et perfekt 6-mandsbord. Og alle målene på, hvordan jeg har skåret de forskellige størrelser af reglerne, dem laver jeg selvfølgelig et notat på hernede i beskrivelsen under, så du har alle målene til, når du skal til at bygge dit eget bord-bænkesæt. Og hvis du godt kunne tænke dig at se mange flere af sådan nogle videoer som den her, så vil jeg blive mega taknemmelig for, at du lige trykker på subscribe og liker en gang. Og hvis du endelig har en kommentar, så smid den, så skal jeg nok vende tilbage til dig.
Så vil jeg bare ønske dig en mega god byggefornøjelse derhjemme.